Der er mange, som synes, at det er lidt trættende at sidde og læse de ting, der står på monitoren eller på skærmen. Og derfor så har vi lavet en afdeling her, hvor det, vi har kaldt MP3-studier. Her kan du gå ind, og for eksempel her under Hør her, der kan du læse forskellige ting om, hvordan du kan downloade og høre et kristent studie. Vi har nemlig erfaret, at der er nogle af Bibelskolens trofaste gæster, som har svært ved at læse teksten på computerens monitor. Og derfor er vi begyndt at lave nogle studier, som du frit kan downloade og høre, så tit du har lyst. Selvom du måske ikke føler, at du har problemer med at læse på skærmen, jamen så kan det alligevel være en fordel for dig at downloade det og høre det. Nogle gange skal man høre sådan et studie flere gange for at få det fulde udbytte af det. Og du har også den fordel, når du downloader det, så kan du standse det og se, hvad der står i din bibel, og på den måde kan du følge med hele tiden. Vi har opdelt det i flere forskellige afdelinger. De fem engles budskaber har vi kaldt det. Den første, det er her, hvor Bibelen er Guds ord. Bibelens profetier og den sidste advarsel, det er det, at du kan komme ind og høre forskellige studier om her. Lydstudier er det jo, som du kan downloade herinde fra denne side her, som du kommer ind til ved at klikke her på denne Bibel. Hvis du vil læse om troen på Jesus, som kan frelse dig, om skaberen og skabelsen, om den undersøgende dom og om Guds lov, jamen så klikker du på det billede her af Jesus, der står ved Guds trone med en person, og hvor de 10 bud, det er tronens forside. Her kan du se de mange forskellige emner, at du kan frit downloade og lytte til. Hvis du vil høre om lovløshedens hemmelighed og de falske profeter, hvordan du kan kende de falske profeter, jamen så skal du ind her på det tredje studie, hvor at vi har nogle falske profeter her, og her kan du så igen også læse om de falske profeter og de forskellige helbredelser og lovløshedens hemmelighed. Det er nogle af de ting, vi har her under denne afdeling. Syndersloven og dyrets mærke er et meget, meget interessant emne, og som utrolig mange går ind og ser på og læser om. Og det er jo nok fordi, at det er meget aktuelt med den tid, vi lever i, at kende, hvad syndersloven er og dyrets mærke. Her kan du så høre studier om dette. Der er også andre emner, som har betydning for din frelse. Og der har vi for eksempel brugt Noah, som forkyndte advarslen til befolkningen før syndfloden. Skilt af med de venner, som ikke ønsker at følge Jesus. Jamen altså, dårlige venner giver dig en forkert holdning over for også mange kristne ting. Døden og de dødes tilstand, og med hensyn til bøn og mange andre ting, kan du gå herind og læse om og høre. Altså, først og fremmest så hører du det, så læser du det i din egen bibel af de ting, som der taler om her. Vi kan gå direkte ind for eksempel på nogle af de sider her. Hvis nu jeg sådan lige tager her dyrets mærke, jamen så kommer vi direkte ind på den side her. Jeg vil håbe og ønske, at du virkelig vil bruge den afdeling her, som virkelig kan give dig en hel masse meget, meget gode oplysninger, og hvor du ikke behøver at læse det, men du kan sidde i en god stol og lytte til det, ikke? Vi har også en anden mulighed, som du kan benytte dig af, hvis du har lyst til det. Du kan få online studier
Du skal blot sende os en mail, hvor at du fortæller, at det var en af de ting, du for eksempel kunne tænke dig. Det foregår over Skype. Du kan også købe et video, en DVD, med et studie på, og det foregår på den måde, at du kan downloade en lille smagsprøve, og der kan du så se, hvordan det foregår. Og du kan købe sådan en DVD for 50 kroner, hvor der er et studie på. De studier, der er på DVD'erne, er ikke de samme, som du hører her. Det er det samme, måske det samme emne, men det er fremholdt på en lidt anden måde.